Bonjour, Emily, in Paris, le petit déjeuner. La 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 la. Bonsoir, madame. Det lyder mere rigtigt. Ja, tak. I lige ved at gøre os klar, og så har vi bestilt morgenmad, fordi vi har en balkon, fordi vi er jo blogger. Så man bare også, ja, man er både blogger, men man føler også lidt, man er med i en film. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, rigtigt. Derfor skal vi lige gøre os klar. Og vi lægger der selvfølgelig lige en full face of makeup, synes vi. Så Det betyder jo, at kaffen bliver rigtig meget kold. Nej, det må den faktisk ikke. Det er sådan en irriterende type. Det sådan den type vil jeg faktisk ikke være. Jeg skal også have min nu. Go off, queen. Jeg var engang på en pressetur. Hun bestilte simpelthen dobbelt af hver ting, fordi det nåede at blive koldt. Nej! Fordi hun skulle tage billeder af det. Hvem var det? Ingen fra... Call her out hvor right hun, now. Jamen, hvor var hun fra? Jeg tror faktisk, hun var fransk. Og hun fik faktisk skæld ud. Er det rigtigt? Af hende, der stod på turen, der fik hun skæld ud. Ja, hun bestilte jo 3 retter, fordi hun skulle have et billede af sådan... Hvad er det så med maden? Jamen, det var med mad, og det var med sådan... Nej! Hvis hun skulle have en kaffe, så bestilte hun jo en ny, fordi den er blevet kold. Jamen, jeg ikke fordi, jeg synes, det er ok med kaffen, men man kan forstå med kaffen, fordi det bliver eddermame med hurtigt kold. Jamen, så med maden, så var det jo sådan, jamen, den der ret er sikkert også virkelig pæn, så kunne hun jo ikke vælge, så blev hun nødt til bare at tage måske 3 forskellige. Ja, og så svinde hendes eget fucking kort, mand. Og så... Det er jo 2 afgifter, altså. Ja, siden den dag, der har været tænkt. Min kaffe skal sgu ikke blive kold. Det kan jeg godt forstå. Man kan sgu godt udvikle sådan nogle influencer-traumer. Det kræfter mig for sjov. And that's the tea. Bonsoir, madame. Hvis vi er i Paris, kan vi spørge, om hun vil mødes drikke en kaffe eller 3. Jamen, jeg er simpelthen, altså. Vi har fået skudt en masse beautiful content. Vi er ikke taget afsted endnu. Men det er fordi, at vi skal jo skyde en masse godt content, så det er okay. Fik I overhovedet set vores morning table herude? Det ved jeg ikke engang, jeg fik vist. Altså, vinder vi lige livet, eller hvad? Isn't it perfect? Og jeg ved, jeg kommer til at få 5.000 spørgsmål om, hvad for et hotel vi er på. Og der kunne jeg jo være en klog influencer, som ikke vil sige det, for så kunne I altid skrive kommentarer, at I gerne vil vide det. Men så kunne jeg få lidt engagement og nogle kommentarer. Så nu fortæller jeg det. Men så håber jeg, at I vil med at skrive en kommentar alligevel. I kan fx skrive, oh my god, Lou, verdens bedste Paris vlog. You are just the best in the world. For eksempel. Fortolkninger er velkomne. Men vi bor på Hotel Panache, og jeg har fået 100 beskeder. Det er løgn. Jeg har fået 5 beskeder på Instagram om, hvad for hotel vi bor på. Folk er meget oppe at køre over det, og de har ikke set altanen endnu. Lol, mand. Bliver livet bedre? Jeg tror det ikke. Altså, det er for sygt. Nå. Vi har bestilt 2 overnatninger. Mille siger, vi har givet 3. Jeg mener, vi har givet 3-2. Men det er slet meget. Vi booker det på hotels. Det ligger pisse godt. Jeg har mit yndlingsområde i Paris. Ideelt set, så vil jeg gerne bo lige mellem det første arrondissement og det tredje arrondissement. La Marais. Jeg vil sige, at det område har jeg boet i, de sidste par gange jeg har været i Paris. Så jeg sagde, at nu skal vi altså prøve noget nyt. Så vi fandt det her hotel, der faktisk mildt var fandt, fordi det var pænt. Og det er ikke helt det samme område, det er lidt mere op mod det 9. Altså så det er same same. Man kan gå til Louvreparken, og man kan gå til Operaen. Og om lidt finder vi ud af, at vi kan gå til La Marais. Det er der, vi skal være i dag. Og derfor har jeg valgt at blogge i dag. Mille, hun blogger lidt det hele, og jeg blogger lidt på TikTok, så der kommer masser af content. Men jeg laver én YouTube. Dedikeret video, og det bliver til La Marais, fordi det er mit yndlingsområde i hele Paris. Jeg synes jo, jeg er ved at være en ægte parisian. Jeg kender de gode steder, og det har jeg tænkt mig at vise jer i dag. Det er ikke fedt. Jeg lavede mig fucking meget. Paris is just my favorite city. Det var faktisk her, Emilie og jeg blev ægte venner. Det var da jeg var i Paris. Og nu har vi været 3 gange sammen siden. Så har jeg været med min boyfriend og med Cecilia. Så jeg har faktisk været ret mange gange. Og jeg er jo sådan en, der elsker at rejse de samme steder. Jeg elsker at gå på de samme restauranter og på de samme caféer. Jeg elsker så prøve nye restauranter og nye caféer. Men som udgangspunkt, så kan jeg bare rigtig godt lide at komme de steder, jeg ved, der er gode. Det er altså lidt mit red flag. Beige. Det er et beige flag. Vil du ikke sige det? Hvad siger du? Det der med, at vi godt kan lide at komme de samme steder. Jo, direkte. Det er ikke ægte red flag. Nej. Men det er så lidt, man burde prøve noget andet. Men sådan, der er bare ikke noget værre. Det er lidt sådan, get out of your comfort zone. Ja, men altså, forskellen er jo, at den her comfort zone koster penge. Så vi kan godt give 800 kroner for at sidde og spise på en restaurant. Og så er det ikke lige så fedt, som hvis vi givet 800, og så har jeg fået den samme pasta pesto, som jeg også fik sidst jeg var her. Altså sådan... And that's okay. Ja, yeah, vi har også vores egen yndlings kaffebar, og den har jeg vist 100 gange, fordi det er the best in Paris. Der skal vi også ind i dag. Vi skal vintage shoppe. Vi har booket bord på en rigtig... Der har jeg ikke været før, men der har hele Instagram været til dinner. Så det skal vi også glæde os til. Så må vi se, hvad der kommer til at ske. Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg ser noget i det. Jeg er forelsket i Paris. Mille gik 10 km i går. Jeg gik 13. Og vi kan ikke forstå hvorfor. Jeg tænker, det kunne være, da du kiggede på sneakers. Der stod jeg lige lidt stille. Ja, så jeg bare... Det trædede bare 2,5 kilometer. Men jeg kan ikke komme i tanke om så mange andre tidspunkter, men jeg har jo ikke gået flere kilometer ind i Lafayette, altså. Må jeg lige prøve at vise, hvor vi er henne på kortet? Det må du i hvert fald. For nu prøver jeg lige at forklare folk, hvad for et arrondissement, der var mit favorit, og så sidder jeg bare og tænker,
Folk fatter ikke, hvad jeg snakker om. Ja, for jeg fatter det ikke. Vi bor her. Det her, det er den gode café. Det her, det er det tredje arrondissement, som er også bliver kaldt for La Marais. Som vi elsker. Ja, Y-område. Mit andet Y-område, det er hernede ved Louvre. Det er den her store Jardin des Tuileries. Det her, det er bare et fucking nice park. Det her, Jardin du Palais Royal, Y-parken. Så går man lige ind og henter en kop kaffe der med Café Kitsune. Og så er der en masse dogparker, og der er fucking skønt. Men ja, hele det her område, herinde er der også en masse butikker. Det er meget sådan noget Gani Sadiq Voltaire-agtigt. Så kan man gå op mod operaen. Og så kan I godt se, hvis vi bor her, ikke, så er vi også tæt på operaen. Mm. Og så herover i det her område, der er en masse dyreforretninger også. Galerie Lafayette. Og så tror man, man gerne vil bo ved Eiffeltårnet. Men I kan godt se her, Eiffeltårnet, ikke? Det er hele havet. Hold da kæft. Der vil man altså ikke bo. Nej. Hvis man er mig, selvfølgelig. Men der var vi i går. Ja. Der sad vi og spiste herover, og det er også super godt. Det er fint at komme til Eiffeltårnet, men pro tip, ikke bo der. Så har vi også Tivofbuen, Champs-Élysées, Avenue Montaigne. Også fine shoppingområder. Avenue Montaigne er en klassiker, hvis man godt kan lide lidt designer. Stores. Men altså, jeg vil sige, bo her. Næste gang, vi skal herover, vil vi gerne bo i det 12. Lyver jeg nu? Og det 6. vi gerne vil bo i. Det er det 6. vi gerne vil bo i. Her. Ja. Happy floor. Men det bliver måske næste år, nu hvor vi har fået en ny årlig tradition. Tradition. Det er fedt at være også lige nu. Ja. Yeah. So on that note, let's get going. Vi kommer ind i en shoe store. Nej. Se lige en lille baby samba. Fordi jeg mangler, altså, kritisk nye sneakers. Men jeg er bare sådan lidt en sneaker girl. Og nu er vi ude sådan noget her. Ej. Jeg er også blevet mere cool, end jeg plejer at være. Very nice. Ja. Jeg tror ikke, jeg er cool nok. Det ligner altså også, at passer godt til jakken. Det er fordi, jeg kommer til at tage den her jakke på hver evig eneste dag. Det havde jeg også hele sidste år. It's the best. Ej, skal jeg være en samba girl? Should I join the club? Nå, nu hører jeg her i mine øresnegle, at det er gazelle. Så det er jo noget helt andet. Ej, dem, jeg tror, at dem vil blive glad. Det tror jeg også. Det er det, vi gør. Ja, yeah. Jo. Jeg købte sneakers her. Jeg er meget glad. Og nu er vi kommet til den første vintage forretning. Jeg ved ikke, om det er nyt. Det er simpelthen nyt. Vi har ikke været her før. Er det for stort? Lidt for kort. Men jeg gad godt have en, der var lidt mere tyk. Ja, den her var perfekt. Ja. Altså, de er faktisk virkelig rare, men 3.300. Og altså, de her Chanel-sko lige prøvet. Endnu dyrere. Det er nogle virkelig gode ting herinde. Jeg har altid prøvet på 501'er. Lidt for korte. Altså, nogle vintage Levi's jeans, dem længere derovre. Det er nogle virkelig, virkelig gode ting, de har herinde. Men det ved jeg også godt. Det er dyrt. Altså, aldrig har en loafer siddet bedre. Arrivé. Det bedste. Café Spot af Paris. Merci. Jubi. Vi brugte ikke nogen penge ind i den der crazy vintage forretning. Og den var lidt dyr. Vi crusher lidt på nogle ting. Ja, det gør vi. Men sådan, som jeg sagde til Mille, vi har haft en god streak, eller jeg har i hvert fald personligt haft en god streak. Købte sko første sted, var ved at købe sko et andet sted, og det var så ikke bare lige sko, det var fucking sko til 500 euro. Så sådan her, vi er lige kommet. Vi må lige tage den lidt med ro, vi basser lidt ned. Så det gør vi med kaffe, og så explorer vi, og hvis vi ikke kan leve uden det, vi fandt i den vintage forretning, så må det være der til os, når vi kommer tilbage senere. Vi har fået kaffe. Men den er nok kold inden vi nu skal vi tage billeder. Ja, det kommer til at gå hurtigt. Skal jeg lige starte med at stå? Ja, god plan. Vi kommer ind i den fineste butik. Vi har også lige været i photo booth. Var vi gode? Det ser meget fedt ud. Jeg kan godt lide der, hvor du har solbriller på. Ja, så er det meget fedt. Ej, men det er simpelthen sådan en fin forretning. Den her gade er super cute. Der har jeg også gået de andre gange, jeg har været her. Så det kan vi lide. Der er bare så mange fine barrier, kaffebarer, restauranter. Jeg tror faktisk, at jeg har spist derinde. Ja, super god restaurant. Rudy Gravillier. Det er der sådan noget. En lille concept store. Og noget vintage-agtigt tøj, står der. Virkelig god vibe i vintage-forretningen. Vi fandt ikke noget, vi ikke kunne løbe ude. Lidt expensive. Og den der butik har også været inde i en gang. Det er faktisk noget, man skal have et firmakort for at købe derinde. Jeg fik lov til at gøre det alligevel. Men det, de har alle mulige perler og krystaller. Og hvis man lige smiler lidt til dem, og hvis man har det med kontanter, så kan alt lade sig gøre. Det kan jeg bare hilse at sige. Men ja, den her gade, amazing. Vintage-forretning, der er nogle virkelig gode ting. Det er meget typisk, føler jeg, når i hvert fald de forretninger, vi har været i Paris, at det er sådan nogle enkeltstående Instagram-profiler, som ligesom har en rack i de forskellige vintage-forretninger. Og det var også det, vi oplevede her. Så der var meget forskelligt, men generelt meget pæne ting, meget sådan ny stand, følte jeg. Men ikke lige noget i dagens anledning. Next up. Lidt kedeligt udvalg. Ja, lidt kedeligt. Ja. Ja, enig.
Men lige på den anden side af gaden, der har vi chance nummer to. Når vi finder et sted for frokost, vi er lige efter at sidde og spise på Maps, og så er vi forbi der sted, så er vi sådan der, fuck, det ser godt ud, så sætter vi os bare ned her. Også fordi jeg er nået mit hangry stage nu. Jeg har lige haft, altså, 10 kald til office på 3 minutter, mand. Ej, det ved jeg ikke, det er den sidste time, jeg er bare blevet klimet ned. Pigerne gør det så godt. Det er så dejligt, at jeg kan tage afsted, og det spiller bare. Men nu var der bare lige en produktion, vi lige skulle have styr på, og nogle designbeslutninger, der skulle ændres, og det er jo selvfølgelig mit call, så der har lige været lidt mange kald frem og tilbage. Og vi er ikke blevet klogere. Måske bliver lidt klogere, når jeg får noget at spise, og jeg lige får kigget på det, og lige får trukket vejret. Og ellers har jeg sagt til dem, at jeg er tilbage på torsdag. Altså, vi når det hele. Der er ikke nogen deadline på den her alligevel. Men det er bare fordi, man godt kan lide, at det skal gå hurtigt, når man er i gang. Men nogle gange skal man altså også bare lige... Man skal lige nå at tænke. Ja. Og man skal bare lige have en god Cola Zero, og så skal man være i fucking Paris. Jeg tror, du ved det bagefter. Det tror jeg også. Når du lige har fået lidt blinis og lidt Cola Zero. Men ikke noget held med vintage shopping? Der har bare ikke lige været noget, der var helt vanvittigt. Altså, der er virkelig flotte ting. Ja. Og så er det bare lidt pricey, synes jeg, i forhold til, hvad man får for pengene. Men det har været hyggeligt at kigge, og man bliver lidt inspired. Jeg synes faktisk, man bliver meget inspireret. Ja. Så vi føler ikke, vi har spildt tiden. Nej. Men vi glæder os til at komme i The Frankie Shop. Ja, wow. Ja. Måske y-butik. Ja, det er faktisk y-butik. Nu kommer der cola. Ej, var det godt. Det er jo, for jeg ser for vildt ud. Det er jo en kæmpe blinis, der. Det er det bare. Altså, er den ikke normalt? Lille? Jo, jeg troede, vi ville få en masse små. Og det er så godt med den Zero. Jeg er så glad nu. Hold det fedt. Nej. Og så er der alt sådan noget creme ud. Er det rigtigt? Nu er der laksen. Nej. Hold nu kæft. Det her, det er lige noget for mig. Det er vildt meget. Det er som om, at det bare ikke vil blive vinter her. Ja, har man altså. Ej. What is life? Fuck, det er lækkert. Vi har fået spist frokost, og det var virkelig dejligt. Det kan vi godt anbefale. Så er vi kommet ind i The Frankie Shop nu, som Emilie siger jo er en af vores yndlingsbutikker. De ting, jeg har købt fra The Frankie Shop gennem de sidste par år, er stadigvæk nogle af mine favorite items i min garderobe. Man kan ikke se, at jeg har brugt dem så freaking mange gange, som jeg har. Så det holder bare. Det er virkelig, virkelig god kvalitet. Det er også dyrt. Så nu har jeg hævet lidt forskelligt med herind. Jeg er sådan mest på bukserjagt. Jeg mangler virkelig nogle gode bukser. Og synes bare, den her var så gorgeous, så den prøver jeg også bare lige på. Og som vi ser, altså størrelsen er altid helt fucked. Det er simpelthen en mærkelig shoppingoplevelse herinde. Men når man finder noget, der er godt, så er det som at vinde i lotto. Vesten er på. Jeg har bare lige taget noget over min strik, bare lige for at se med størrelsen. Men det ville jeg nok ikke gøre. Jeg ville nok køre den ud over en skjorte. Eller bare køre den, som den er, når det ikke er så koldt udenfor. Men jeg synes faktisk, den er ret cute. Det er en small, så jeg skal lige have den i noget mindre. Derfor har jeg prøvet den lidt useriøst på. Så det tror jeg faktisk lige spørger om. Så der er jeans på. Så man dem her. Og her vil man tænke, nice. Men der er sgu for meget stof her. Mil. Blander næsten ind med gardinet. Ja, de er i der man med flasse. Jeg har også prøvet de to andre her. Det fungerede slet ikke. De gik mig til smidt på skinnebenet, og jeg kunne ikke lukke dem. Så det var meget super dejligt. Dem her synes jeg godt nok er pretty. Okay, jeg stod lige og lavede outfits derhjemme og tænkte, har jeg virkelig brug for de her i mit liv? Og jeg var sådan, jeg synes, de er fantastiske. De er sådan mere hvide i det end noget det andet, jeg har. Og det er sådan mere en dressy pant. Men hvis jeg har dressy pants derhjemme, så er det i den her farve. Ikke præcis den farve, men sådan lidt mørkere. Jeg følte sådan, jeg tænkte, okay, måske de kan det samme. Havde de nu været en anden farve, havde de været perfekte. Det var de. Og jeg ejer ingen grå bukser. Og jeg har faktisk gået og tænkt på, at jeg skulle have haft. Jeg havde jo bare over, om det skulle være jeans. Men nu har jeg set de her, og jeg er bare sådan, these are perfect. Og det bliver så god til min jakke. Og selvfølgelig også de nye sneaks. Men til alt, hvad jeg har derhjemme. Altså bare det her tøj på i dag. Super pænt jo. Så det var rigtig godt. Jeg fik også vesten ind, prøvede den, og det er sådan the vibe. Vintage shopping. Vintage kiggeri nok nærmere. Der er mange pæne ting herinde. Ja. Ej, super sød. Rigtig irriterende at stryge. Også en meget fin designerforretning, så man skulle ringe på og blive lukket ind. Og det er sådan meget Chanel og Amé-agtigt, føler jeg. Nu udnytter jeg lige. Vi har lavet et nyt bælte, som kommer ud meget snart hos igen. Og det er blevet rigtig godt. Den eneste var bare, at den måde, man laver bælter på, det skal jeg fortælle jer om. Det bliver en anden vlog nu i Paris. Men det er helt fucked. Så det vil sige, at den første prøve, vi fik hjem, var, altså det er babystørrelse.
Men det betyder, at Mille kan passe. Og det passer mig, ja. Ja. Det går lige. Det spænder lige lidt op, ja. Jeg vil nok ikke have min buksetid. Jo, de sidder fint der. Det sidder godt der, men det er rigtigt. Det skulle ikke være en millimeter mindre. Nej, vel? Så nu skal jeg bare lige tage lidt pictures of you. Yes. Yes. Yeah. Ja, men vi er kommet til vores andet y-område, som lige nu ikke ser ud af meget. Men der er en fantastisk vintage-forretning lige her rundt om hjørnet. Vi skal da længere frem, tror jeg. Altså, nej, det er sgu lige her. De er først værd, at I skal prøve at google det med min franske udtalelse her. Jeg filmer lige indgangen, så kan I lige slå den op. Det er nemlig også en kæde, så det findes flere forskellige steder i de her vintage-forretninger. Igen samme koncept, forskellige racks, forskellige genbrugs-reseller-typer. Men vi fandt nogle rigtig gode ting sidst. Mille og jeg var herinde. Ja. Så vi har glædet os. Så nu har jeg høje forventninger. Let temple du vintage. Jamen altså. Let's go. Kom med. Kom med. Så er vi her sgu igen. So cute. Hey. De er også lidt billigere herinde. Vi er gået op på den anden side af gaden. By the way, der var ikke noget i den anden. Lille hun tager den. Så er vi i en taxi, fordi vi blev lige lidt tidspresset. Vi har en dinner reservation. Og Mille har hvor meget procent på sin telefon? iPhone-venner, I må kende det her. Jeg har 2%. As a Samsung lover, it's not an issue for me. Det er bare fordi, at jeg har filmet en masse på min telefon i dag. Jeg har taget billeder, jeg har brugt kort. I må lige være med mig, det er altså ikke nemt. Du fik shoppet lidt, du? Ja, det gjorde jeg faktisk lige pludselig. Du må lige lave en haul. Jeg har ikke købt noget hele dagen, og nu kom jeg lige i sving. Vi laver en haul. Ja. Vi er kommet ind på Carboni, og vi har bestilt lidt starter. Vi har fået en burrata, fordi vi troede, der kom tomater til. Vi kunne selvfølgelig også bare have læst menuen. Og så er der nogle meget, meget smukke oliven og lidt brød. Og så har vi fået noget rødvin, som vi er lidt i tvivl om, om er for dårligt. Men det tror jeg virkelig, det er. Men det var, fordi jeg var sådan, det er naturvin. Og så var hun sådan her, nej, det er ikke naturvin, men det smager naturvin. Så tænker jeg, ja. Og det er sådan lidt overgader. Men ja, vi er pleasere, og vi ved ikke en skid om vin alligevel. Så vi drikker det bare. Fuck, det smager godt. Jeg skal bare ned. Vi har oliven. Mm. Det er så god. Jeg elsker sådan store, grønne oliven. Det er min ø. Det smager lidt sjovt. Men vi kan rigtig godt lide oliven. Ja. Og der er sygt hyggeligt herinde. Ja, det er virkelig hyggeligt. Det er lidt specielt, det her, vi har gang i. Det der med, det er bare sådan fucking hyped sted. Mm. Og vi er bare sådan lidt... Ja, så får man sådan en burrata der, hvor man er sådan lidt bød. Det er sådan noget løg kompot ting. Det er ikke, fordi det smager dårligt. Nej. Det er bare mærkeligt. Ja, det er super mærkeligt. Så troede vi bare, at vi skulle have den her, fordi vi lige skulle have et eller andet frisk tomat-agtigt værke. Ja. Altså, det er jo vores egen skyld. Vi kunne bare have læst på det. Ja, det er også rigtigt. Så har vi fået pasta. Det ser lidt specielt ud, synes jeg. Og det er jo simpelthen den mest Instagram-kendte pasta. Ja. Som er en cashew-appelle. Med noget... Altså, mini. Den har bare smag godt. Altså, alle på Instagram får den åbenbart. Ja. Og det koster 32 kroner. Det koster den her også. En lille pasta. Det er lidt specielt. Jeg glæder mig til at smage. Giv den gas. Var det specielt. Det smager godt. Smager godt? Ja. Det er jo pasta. Ja. Altså, det er meget lækkert, men... Ja. Yeah. Det er jo også bare, hvad det er. Ja. Yeah. Altså. Og vi er glade for at være her. Og det er det, vi er. Ja. Yeah. Det er det, vi har at sige. Sygt. Yummy. Der er ikke noget dækning hernede. Jamen, det er en nøjeren sted, det her. Vi skulle gå på restauranten, fordi der kom en ny seating kl. 22, og så var vi sådan natten over og pigen er smuk. Og så vidste vi bare ikke helt, hvad vi havde lyst til, eller hvad vi skulle, eller hvad vi mente. Og nu er vi på Sputnik-bar. Ja tak, mand. Der er med i gang inden. Hvad så? Skål, så endte vi her. Så har vi fået en drink. Ja, men så, ja, det er virkelig sådan en, så endte vi her. Vi har fået en pornstar. Ja, det er super. Og den er bare god. Jeg ved ikke engang, jeg kan lide, altså, hvad det er for et sted, det her.
Det er sådan, det er ikke nederen, men det er heller ikke fedt. Wow, nu er vi med på YouTube. Ja, skal I være med på YouTube? Vi har fået nogle nye venner fra Norge. Så siger man så, hej son. Nej, det er ikke. Hvad så du op? Hey son. Hey son. Hey son. Hey son. You're switching to another dialect right now. Men hvordan siger man hej på norsk? Javel. Hej. Javel. Javel. Jeg har aldrig hørt det. Vi lærer både fransk. Javel. Det er en javel. Javel is a curse word. Nå, så skal vi jo ikke sige det. Men det betyder hej. Nej, nej. Javel. Javel. Javel is like I curse you. I can show you. Satan. Eller? What? You know, it's bonsoir. Vi er tilbage. Hvad er det, hvornår vi blokker med det lille diskrete kamera der? Hvad er det, vi har lovet? Ser det? Inden min dagsvlog slutter? Et hål. Restauranten. Ikke hypen værd. Don't do it. Så tænkte vi, natten er over pinsmål. Og så skulle vi da lige have, det så I. Men nu har vi fået nogle nye norske venner. Skal vi do it? Til vores norske venner. Det tror jeg ikke, de for ved. For de norske fjerde. Nej, det ved jeg ikke. Skal vi do it? Nu er der hål. Og det, jeg har købt i dag, jeg har jo set det. Det er jo lort. Altså, hvorfor skal jeg det? I har jo set, at vi har købt det. Ah, men det er fedt at vise det frem sådan her. Jazur? De Adidas? Det betyder sko for Adidas. Cirka. Merci beaucoup. Jazur. Hvad? Betyder hvad, ikke rød? Morgen det hvad? Nej, det er vin på glas. Det er nærmest også det, den der sko er. Det er også lige meget, jeg har købt de her sko. Glæder jeg mig meget til at have på. Så har jeg købt kaffe med hjem til min kæreste, til min kæreste. Fordi det er også hans yndlingskaffebar. Og så købte jeg jo de grå bukser inde i The Frank Shop. Mille, vil du være klar til at lave dit haul? Det er dit haul, der er spændende. Skal jeg lave haul? Ja. Så købte jeg bælte for igen, som udkommer lige om lidt. Bye bye. Let's go! Hvorfor er et... Min pæs er knæk. Jeg melder mig lige ud i dag. Jeg er tilbage om lidt. Nej, du skal da hold. Ja. Nå. Så købte jeg de her... Hvad hedder bukser på fransk? Det er også lige meget. Klokken 1 om natten. Og jeg er ikke engang fransk normalt. Jeg kan slet ikke nu. Nu kan jeg gå norsk. Der er, at det her er bukser. Gorgeous. Sæt til bord. Freaking gorgeous, man. Hvilken sådan engelsk accent har du? Er du britisk eller amerikansk? English. Men poserne kan, altså... Eller bare være med, at det rører. Ja, der kan ikke være... Den her strik er lidt bedbug-agtig, føler jeg. Det kunne godt kravle rundt i den her strik, tror jeg. Ej, stop. Okay, jeg har købt den her bedstefar-agtig. Bedstefar? Jeg kan ikke svømme. Hvad er det? Har du aldrig set bedstefar? Jeg kan ikke svømme. Bedstefar! Skal jeg lave hål, eller yeah. Jeg har købt den her strik. Den gav mig lidt Miu Miu. Vibes. Den fittede rigtig pænt. 40 euro. Ka-ching. Skal man åbenbart give, for det er sådan en. Jeg var ikke gået dengang, mit bedstefar var bare. Den købte jeg i den her butik. Så købte den her skjorte. Ej, og den skal jeg låne. It looks like this. Den var rigtig god til mine nye grå bukser. Kan man godt? Ja, man måske man godt kan. Altså, kan man godt se det, Valentino? Vi vil se dem på, se dem på. Det kan I ikke få lov til. Jeg føler bare, at det er sådan lidt en ting med sådan nogle her skjorter. Det er bare flot. Det har jeg købt ind i The Room Vintage Lux. Så har jeg købt en trenchcoat fra Burb. Hold kæft, den er jeg glad for. Jeg ejer ikke en sådan god trenchcoat, så det skulle jeg have. Man kan jo ikke se, men det er jo det dårligste haul, når jeg sidder sådan her i sengen. Det er ikke noget try-on eller noget. Nej. Men den ser sådan her, den er rigtig flot. Så tap some fun, tusind tak, fordi I så med på dagens vlog. Altså, det har simpelthen været så hyggeligt. Og jeg er glad for vildt meget til at redigere det her. Jeg tror, jeg har fucking 2 timers content. Tak fordi I så med. Se Millas vlog. Linker i beskrivelsen. Hun er jo nok ikke lige så hurtigt. Altså, den, min er ikke oppe, når... Ja, det er bare til din profil. Det er min profil. Jeg har også prøvet at lave lidt vlogs. Eller jeg har lavet noget TikTok-content. Hop lige ind og se det ud. Jeg ved ikke, hvad det bliver til, men det bliver til noget godt. Og ellers ses vi jo meget snart igen. Hey, til en ny vlog inde på YouTube-kanalen. Hey, hey, hey. Okay. Merci beaucoup. A bientôt. A demain. Au revoir. Salut. Salut. Ses. Let's have